Pres op. Pres op. Pres, pres, pres. Nemt, ikke? Kig her. Pres op. Alt, hvad du kan. Anderledes. Ja. Kære behandler, kender du følelsen af at mangle noget forståelse for dine egne og dine patienters kroniske skavanker, på trods af, at du har været på forskellige manuelle kurser og nørdet noget smertevidenskab? Bekymrer du dig måske om, hvor fysisk krævende dit job er, så er du ikke alene, for det gjorde jeg også. Jeg har læst fysioterapi, så læste jeg 3,5 år osteopati, og så har jeg taget nogle muskeltestningskurser, såsom Be Activated. Men alligevel synes jeg manglede noget forståelse og nogle skills. For mig der ændrede det sig, da jeg tog det kursus, som kommer til at blive afholdt her, i de her lækre, lyse omgivelser. Det hedder Proprioceptiv Deep Tendon Reflex, eller PDTR. For mig er det broen mellem manuel terapi og smertevidenskab. Så hvis du har en hjerne, der kan holde fokus længere end en TikTok-video, så se med her. Og for at hjælpe dig på vej, så har jeg taget 2 ting i hånden fra klinikken, som jeg bruger. Det er en tandstik, og det er det her X og nogle streger. Tag den her. Pres imod. Men hvis du kigger på X'et, kan du mærke forskel? Ja, det er vildt nok. Okay. Så hun har muskelreflekser, der virker. Strækrefleksen virker. Lad os se, om der er noget der, hvor strækrefleksen er inhiberet. Hvis jeg har gjort dig nysgerrig på, hvad jeg synes er broen mellem manuel terapi og smertevidenskab, PDTR, så sørg for at join gruppen, der hedder PDTR Copenhagen, hvor der kommer mere info og materiale. Og så tilbyder jeg også en privat samtale til dem, der har lyst til det, over en kop kaffe, en frokost eller en videochat. Det eneste, du skal gøre, er at skrive ja tak i kommentarfeltet, og så skriver jeg til dig. Næste refleks, tandstikken. A-delta-fiber og withdrawal-refleks. Så hvis jeg prikker her mange gange, og bagefter tester i den her retning, hold imod. Så blev det sværere, men nu blev det normalt igen. Kom mærke? Da-da! Tak. Tak. Kom og få en oplevelse for livet sammen med andre søde og skarpe mennesker. Og til sidst vil jeg bare sige på vegne af mig selv og den gale og geniale ortopædkirurg Dr. Palomar, vi glæder os til at møde dig, vi glæder os til at se dig, vi glæder os til at teste dig og til at forstyrre din virkelighedsopfattelse. Vi ses.